Hej. Hej. Nå, du kunne ikke undvære os. Nej. Har du slået dig? Nej, det er en arbejdsskade, og jeg var ude og ryge op ude på Damhuskronen, og jeg var næsten færdig med jobbet. Jeg stod og var i gang med at sætte fældesanlæg ind i taxaen, og så var penseren over det hele. Men stævanlæg, det fik de ikke. Det er jo gemt op i fars lille skatkammer. Det er nye BO. Nå. Sid ned. Ja. Au. Au, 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 au. Det er vist en udgave med de nye højtaler, er det ikke? Ja, der er en anden, der ser knæver lidt. Hvis du... Jeg har jo søgt overførsel til Nyborg. Nyborg? Vil du hellere til Nyborg, se? Ja. Det er nemmere at rime på. Fordi det er jo bare noget med, at jeg bor her på Nyborg. Jeg kommer fra Slimmekår, jeg skal hjem til Nyborg. Men Vestre Fængsel, det er... Skal din krop... Er det stadigvæk den gamle sang, du ser roer med? Ja. Der var du da også i gang med i 89, da jeg blev løsladt. Ved du hvad? Du trænger vist til lidt inspiration. Her er noget has. Det er godt for hukommelsen. En lille indflyttergave. Prøv at smage. Shit, det er godt. Hvordan fik du det ind? Prøv igen. Nej. Ikke op i fars lille skatkammer, vel? Så tag det bare igen. Se her, hvad så siger jeg? Hvis du bor... Nej, jeg er så træt af at sidde her og spille luftgitar. Det lyder heller ikke af noget. Og jeg er også bange for, at mine akkorder, de er forkerte også. Det er den guitar, du skal have her. Men jeg kigger lige i fars lille skatkammer. 6 eller 12? 12 strenge, hvis du har. Jeg kigger lige nu. Og så i sort. Det har jeg altid drømt om. Okay, 3, 4. Hvis du bor... Nej. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Jeg kan fisme ikke spille sådan en hård akustik, der er herinde. Men jeg kan da lige prøve at se, om jeg kan finde noget oppe i skunken. Ja, hvis du bare har en eller anden, der kan gøre det blødere eller noget. Hold da op, det er en ægte ryge. Hvordan kan du have det? Det er da bare et spørgsmål om træning. Jeg lagde ud tidligt med at smule løs cigaretter og slik i skolen. Det største, jeg har været oppe på, det er en mejetærsker til Ungarn. En mejetærsker? Jeg kan godt sige dig nu, når du har sådan en remskive fra en Dronningborg op bag du, så er det svært at gå naturligt igennem tolden. Ja, man skal passe på ikke at skrive over mere end bukserne, de kan holde. Skal din krop kunne bruge... Nu er det altså ikke for at være på tværs. Men jeg kan ikke spille, når der ingen stemning er herinde. Okay, jeg går i kælderen. Nej. Det er da den ude for Damhuskronen. Ja, det er så. Det er jo tider. Ja, det er jo tider. Jeg har altså en eller anden, der sidder og klemmer. Au. Det var den der sagde i klemme nu. Nå, klokkespil. Ja. Godt, du også havde plads til trommer. Fald bare ind, når du vil. Ved du hvad, jeg ruller lige en fed. Hvis du bor i Vestre Fængsel, skal din krop kunne bruges til lidt af vel. På anden sal i Vestre Fængsel er det let at smule noget ind. For os, der bor i Vestre Fængsel, er det svært at få en låsesmed. Man bliver sgu selv